stokroserne er endelig sprunget ud. Der var ikke særlig mange blommer på de her træ i forvejen til at starte med, men der går dyr i dem, så det er rigtig irriterende. Så jeg tror sgu ikke, det bliver den eneste blomme, der bliver til at spise. Det er rigtig ærgerligt, fordi det er faktisk en rigtig god blomme. Men der går simpelthen en eller anden form for kræ i det, og så laver de huller, og så kommer det der sukkerhejs ud. Og så falder de af og dør. Æbletræet, det var fuldstændig fyldt med spindemider og alle mulige steder. Og der har jeg fået pillet rigtig mange af dem af på de skåret træer på den måde. Men der kommer der heldigvis også æble på. De ser gode ud. Nå, nu skal pinerne ligge i træet. Vi har jo så fået noget af den her race, som vi har købt hund i. De vil gerne æde deres egen lorte, så når vi er udenfor, så skal jeg lige gå og holde øje med ham, indtil han er skidt. Så jeg kan få samlet hans lort op, fordi jeg synes sgu ikke, det er særlig lækkert, at han æder sin egen lort. Dyrlægen siger, at det ikke gør noget, så længe det er hans egen lort, men jeg synes fandme, det er klamt. Så indtil han er skidt, når man kommer ud, så render jeg rundt efter ham. Jo, her var bunderoserne. Der er en, der mangler at springe ud. Kig ind i drivhuset. Kurverne er flotte. Det er tomaterne også. Men jeg vil lige hen og kigge på de andre bunderoser. Ærterne er også vokset fint. Det var ikke helt så godt med valmuerne. De klarede ikke det regnvejr, vi lige har haft, så det er lidt ærgerligt. Men de gror også lidt under, de kommer ud mellem stenene. Jeg ved sgu ikke helt, hvordan de har fået sået sig der. Men de vælter stort set hvert år. Så det er det løve, men det er der ikke noget at gøre ved. Sommerfuglbusken, eller træet, det fik vi klippet ret meget ned sidste år. Så der er ikke så mange blomster på endnu. Der er en fin en der. Min kartoffelspande, de er lidt ynkelige. Men det var jo også fordi, at de fik frost lige pludselig. Jeg tror, til næste år, der må jeg bare starte med at lægge kartofler, sætte dem inde i drivhuset. Og så når frosten er færdig, så må de komme ud. Så må jeg håbe på, at fruen eller sønnen gider slæve dem. Jordbærne har faktisk givet rimelig meget, selvom jeg ikke har passet dem. Se, de der skyer der, de er bare så fluffy. Fluffy skyer. Nogle peanut. Min tro følgesvand. Så meget godt ud. Se. Her midt i jordbærne, der kommer der lige en, jeg tror det hedder en agurkurt, eller sådan noget. Det er noget med, at man kan spise de her blomster. Men den har sået sig selv. Jeg har haft dem i jorden, men så har det sikkert været noget af det jord, der er kommet ned i spanden, og så der har været et frø. Men den er meget fin. Jeg tror, den smager lidt citronagtigt, som jeg husker det. Men fruen var ikke så glad for blomster i mad, så
Det droppede jeg igen. Der er sådan en fin jordbær der. Peanut. Bedst at gå enten lige foran mine fødder, eller på mine fødder, eller bare lige i nærheden. Det her, det tror jeg er sukkerærter. Skal du prøve? Jups, de kan spises inden hende. Pina, du skal ikke grave, og så skal du ind i bad. Og det gider du ikke. Nej, det gider du ikke. Kom. Nedbusken er blevet kolonor. Og der er rigtig mange nødestande på. Og det er jo så hasselnød, og sådan er det desværre ikke kan tåle mere. Men det er faktisk helt vildt så mange nødestande, der er på. Og vi fik sat regnværkssønnen til, eller rettere sagt, Rune og sønnen gjorde. Hvad så, Pino? Når først de går i gang, stokroserne, så går det bare så stærkt. Bliver de bare for smukke. Spanske margaritter, hun købte i Netto og blevet store. De fik også lidt frost, men de overlevede. Ja, minus den der. Peanut har været oppe og stå og hoppe og bide den op af jorden. Jeg håbede, at jeg kunne få den til at dø, men det kunne jeg ikke. Den overlevede ikke. Tensia. Hun har fået et tidspunkt. Den er så overlevet, så er det 4 år, det her. Og med et rodebed med studenternælker og skvadder på. Ja, også et par roser og nogle sommerfugle af den, jeg plantede sidste år, men det er kun 2 af dem, der er overlevet. Flere stakroser. Tre æbletræer nede i forhaven. Det er kun det i midten, der er. Resten det er blevet et op i spinden. Jeg skal gøre det. Jeg skal finde noget at sprøjte på mig. Jeg håber på, at de kommer til næste år. Hej.